Så klokken 1:30 nat. Jeg vil lukke ned nu. Jeg har ikke set det her over en time nu. Jeg ligger og kigger på nyheder på Twitter. Og jeg kiggede på boliger. Men jeg nåede til episode 4. Jeg vil bare lukke ned. Jeg vil ud og spise natmad. Jeg spiser 4 stykker franskbrød. Klokken er 12:30. Jeg vil lukke og slukke, og så vil jeg lige sove for timer. Så vil jeg se videre morgen. Jeg synes nu, det er en meget god serie. Det virker meget god, men jeg har mange pauser, fordi jeg laver alt muligt. Så det her, nu lukker jeg computeren her. Jeg er nødt til at hive den keyboard med lys i. Jeg er nødt til at hive stikket ud, fordi den tænder. Det slukker jeg ikke. Det er noget nyt. Så står der og lyser i natten. Så mangler jeg faktisk bare at lukke det her. Jeg har uploadet videoen. Det kan godt være lige, at jeg ser 10 minutter mere nu. Men jeg skal sove nu. Det skal jeg nu klokken 1:30, så det går den altså ikke. Og jeg ligger og kigger på bolig, og jeg skal jo genhuses. Min afdeling her skal renoveres. Og så tænker jeg på, nej, så kunne jeg få noget nede i Lyngby. Der er forskelligt ikke så mange andre muligheder, fordi der er en anden afdeling nede i Lyngby, som også skal renoveres og genhuses, en afdeling, der hedder Bondebyen. Det er det gamle Bondebyen nede i et gammelt Lyngby, helt nede ved hovedgaden. De skal også renoveres og genhuses, så den mulighed kan man ikke. Der er så nogle andre muligheder. Så med det, så må jeg jo bare blive genhuset midlertidigt, og så tilbage til den lejlighed her. Fordi de 10 måneder, man bliver genhuset, det er til samme lave husleje. Det er under 4.500, men jeg tror, det er en bedre dag, at jeg får en anden lejlighed. Tættere på København. Bare det tættere på København. Bare jeg kommer lidt tættere på København, er fint nok. Det er jo 2 kilometer tættere på København, men det er jo også, det er jo hver vej, så det er jo 4-5 kilometer tættere. Hvis jeg kommer 2 kilometer tættere på København, jamen så er det jo 4 kilometer. Hvis jeg skal frem og tilbage med taxa, eller cykel, eller elløbehjul, eller noget som helst. Så hvis jeg kommer til Gentofte, er det endnu tættere, men det er ikke en del af det her boligafdeling. Yes, jeg tror jeg lige, jeg vil se et par minutter mere, ikke så lang tid. Så jeg kan lige gå ud med den tallerken her, så jeg rammer lidt på gulvet. Jeg har lige spist 4 stykker ristet franskbrød. Glas og dansk vand, vi kan tage, jeg er lidt tørste mere, vi kan tage mere dansk vand. Men jeg uploader den her video i morgen. Så, men det kan man i hvert fald få tid til. Hvis man er en, som godt kan lide, så ser jeg film. Så har man jo alt det der Netflix og HBO og... Hvad er det nu hedder, der kan man jo flere 1000 timer. Altså mange episoder, hvis der er 100 serier, med bare med 10 episoder hver, det er jo 1000. 1000 episoder, bare for at se 10 serier. Og der er mange serier, de har mere end en sæson, jo. Så 100, bare 100 serier, det er mellem 1000 og 1500 episoder. Det er der altså ikke mange mennesker, der har set. Der er ikke mange, der har set mere end 100 serier. Det kan jeg jo gøre, så derfor kommer der rigtig mange videoer af de her. Fordi hele vinteren... Kunne jeg lægge og se Netflix, men jeg skal også i gang med at læse tegneserier. Jeg skal i gang med at læse de der, så må jeg kunne læse ind i morgen. Så lige måtte efter, men jeg gider ikke gøre, når jeg lige vågen. Nej, til de her western tegneserier. Kom i gang med at læse de her. Igen.
De ligger klar her, så er der Mads, det er han også. Men nu vil jeg vil hoppe i seng. Lige se 10 minutter, og så vil jeg lukke og slukke computeren. Det skulle jeg have gjort for en halv time siden, men det gør jeg så nu. Lige om lidt.